Hej Frederik, det er Morten. Nu tænker jeg, nu vil jeg lige vise lidt, hvordan man træksnatcher eller noget. For at komme lidt ned i bunden. Jeg vil se, der er en 25, en 10'er og en 2,5 og en stang. Det tror jeg 95 kilo, så det må være det samme, ikke? Men lad os prøve at se. Det er dig, Frederik. Okay, 2'eren var ikke så god, men det går nok, ikke? Hej du.